på den her krukser hernede fra. Så når jeg løfter opad, men kun maks 3-4 cm. Kan du? 4 cm? Fordi ellers så lige pludselig så løfter du hele, hvad hedder den, hele roseren op. Og her er cirka løftet 4 cm. Og lave den trække med den der, den kører videre. Eller lige for længere. Den vil ikke. Den skal jeg have. Den er sgu den. Den har det dejligt, du. Når Morten slukker for varmen igen, så tænker den, hvad fanden, mand, nu er det så dejligt.